På Marianne Dulong-værkstedet har vi udviklet vores egne 3 guldfarver. Guld, hvidguld og pinkguld. Vores guldsmede har årelang erfaring med alle processer i faget. De er eksperter i at finde de helt rigtige blandingsforhold til guldfarverne og dermed skabe de smukkeste smykker helt fra bunden. Guldet bliver til i de 3 Marianne Dulong-farver efter egne opskrifter. Farverne til guld, hvidguld og pinkguld er specialdesignet til at komplementere alle hudtoner, så smykket altid vil bringe det bedste frem i den, som bærer det. Når man siger altså en guldfarve, men mange hudfarver. Altså, vi har jo alle sammen toner fra helt lys til lidt rødme, lidt mørkere med fregner, uden fregner. Men trods det, så spiller den jo godt, fordi den netop trækker det der varme frem i huden, uanset hvilken tone man har i hudfarven. Guldfarverne er også skabt, så de passer smukt sammen. Den mere rå hvidguldsfarve folder sig ud i selskab med den lette gyldne guldfarve og den opsigtsvækkende pink. Kendetegnet for vores guldfarver er, at de alle har en markant gylden glød. Denne varme glød reflekteres til omgivelserne og får guldet til at se blødt og levende ud. Her i hvidguldskarisma-øreringene har vi sat gule guldstjerner. Hvis man har en guldkæde på, så vil det lige pludselig hænge sammen, at man har hvidguldsørering, selvom det jo egentlig er dem, der fylder mest, og det er smykket. Men med de her vedhæng, jamen, så får man lige pludselig en sammenhæng mellem de smykker, man har på. Og det samme gælder for de 2 farver, den sorte sølv og den gule guld. Det giver et lidt mere råt udtryk, men stadigvæk så er det utrolig komplementerende for hinanden med de 2 farver. Guldsmykker fra Marianne Dulong er personlige smykker, der får huden til at stråle.